Her er nogle af lokationerne fra Hold da helt ferie fra 1965. Filmen er med Axel Strøby, Lili Broberg og Karl Stikker. Og den første lokation er her i Virum, og det er stedet, hvor familien Justesen de bor i filmen. Her kan man også genkende stedet, hvor postbudet kommer med breve til familien, men vi vender tilbage til det her sted lige om lidt. Da Søren Justesen, spillet af Axel Strøby, er på vej hjem i bilen, kører han blandt andet forbi det her sted, som er hovedvejen i Glostrup. Og der er bygningen over i højre side i hvert fald meget genkendelig. Søren beslutter sig efter at have set en campingvogn på en tankstation, at sådan en må familien også have. Ferien står for døren, og børnene har deres egen planer. Og svigermoren, spillet af Else Marie Juhl Hansen, har helt sikkert ikke lyst til at tage på campingferie. Tror han. Her er vi tilbage på vejen i Virum, hvor familien bor, og jeg har prøvet at finde de rigtige vinkler fra filmen af. Og for Søren gælder det også bare om at komme væk, og væk fra sin irriterende nabo, som er spillet af Karl Stikker, og der har de i filmen en drabelig vandkamp. Familien er klar til den helt store campingtur, men her finder Axel Strøby ud af, at han både har børnene og sin svigermor med på slæb. Her, hvor jeg filmer ned ad gaden, kan man også kende det lille hus helt nede for enden af vejen. Axel Strøby spiller virkelig godt i den her film, og hvis man er stor fan af ham, så skal man helt sikkert sætte den her på. Det er en film, som er gået lidt under radaren, hvis du spørger mig. Jeg kendte i hvert fald ikke filmen, inden jeg skulle ud og optage lokationer. Den campingplads, der bliver brugt i filmen, er Vien Strandpark Campingplads. Og her er huset ved indgangen til campingpladsen ret genkendelig. Da jeg optog de her lokationer, var der lukket ned for campingpladsen på grund af årstiden, men jeg kan sagtens forestille mig, at der kan være ret godt gang i den på stedet her. Her hvor familien kører væk i bilen, jamen der kan man også se, at vi er det rigtige sted, og at vejen den stadigvæk går som dengang i filmen af. På et tidspunkt i filmen er der også en scene, hvor at der er noget solnedgang, og det er filmet her ved Roskilde Fjord. Og det er også lokationen fra stedet med de unge mennesker, der laver bål. Og der kan man i hvert fald kende landskabet på den anden side af fjorden. I filmen er der også en scene med Axel Strøby og Karl Stikker, hvor de er på fisketur og kender i båden. Det sted har ikke lykkes mig at finde. Da svigermoren finder ud af, at hun ikke var ønsket med på turen fra starten af, ja, der sender hun dem på hotel, og der kører de her ved Snekkersten Havn. Der har åbenbart ligget en tankstation før i tiden, for stedet er slet ikke til at kende nu. Dog kan man kende husene her i baggrunden. Tilbage på campingpladsen plages campisterne af en knallertbande. Og selvom det er længe siden, at filmen blev optaget, synes jeg godt, man kan kende stedet her. Men folk på campingpladsen kæmper imod, og det lykkes at skræmme knallertbanden væk. Og her kører de væk fra campingpladsen, og det sted har jeg også fundet. Og så står de ved bommen her, og politiet er blevet tilkaldt. Men betjenten kommer desværre igen for sent, og så går de ind og får en bajer i stedet for. Som jeg sagde før, måske ikke den mest kendte danske film, men den er helt sikkert et besøg værd.